fundet de her smukke sølvpåskeæg rundt omkring i genbrugsbutikker og små gadeboder i det danske sommerland. Påskeæggene er fra det eksklusive danske chokoladebrand Sommerbird, som laver udsøgt økologisk chokolade og marcipan uden tilsætningsstoffer og kunstige smagsforstærkere. Hvert år designer Sommerbird et nyt påskeæg, som fortæller en unik historie i det smukke design, og som en eksklusiv detalje er æggene belagt med et tyndt lag sølv. Derfor er nogle af dem anløbet en smule, så de skal lige vaskes og pudses op igen, før de kommer i brug.